10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! God jul! Traditionen med at tænde det store juletræ på Rådhustorvet i Sønderborg har ikke tidligere været aflyst, og det blev det heller ikke i år. Men meget var dog anderledes, i det der var et forsamlingsforbud, som gjorde, at de mange børn og voksne ikke kunne nyde det store juletræ, blev tændt på stedet. I stedet har vi samlet nogle af højdepunkterne fra tændingen og borgmesterens tale, samt hvor I kan nyde julemanden sidde på balkongen. Jeg vil gerne inden vi kalder ned, ønsker jeg alle sammen en rigtig god december morgen. Gå nu hjem og det samme, ved der for hinanden og hygge rigtig, rigtig meget, for det må vi nemlig godt. Og I skal være derhjemme, så gå ud og nye tilværelse herude og kære, og inde i butikken. De handlerne, de er klar. I skal jo have købt de der julegaver, og gør ikke noget lokalt endnu. Vi er julemand, og mig, vi er klar. Er I også klar? Yeah. Her sætter citymanden Sørensen Nielsen nogle ord på den specielle situation i år. Julenhallen her i en coronatid. Kan du fortælle lidt om, hvordan foregår det i Sønderborg? Jamen, julehandlen er jo den samme, som det plejer at være. Vi er selvfølgelig har vi nogle restriktioner. Vi skal passe på hinanden, og vi skal passe på, at vi ikke klumper sammen. Men som sådan er julehandlen jo, som den plejer at være. Jeg ved godt, at mange vil vælge internettet, men hvis du vælger at shoppe online, så shop online lokalt, før du køber nogen andre steder. Det må være opfordringen herfra, det er, at det er fint nok at shoppe online, men gør det lokalt. I første omgang, hvis det er muligt. Nethallen blomster som aldrig før. Hvordan har butikkerne rustet sig til konkurrencen? Mange af butikkerne har jo forsøgt via Facebook og sociale medier og andre sociale medier at tilbyde deres varer ud til deres kunder, som måske ikke absolut kommer ned i byen. Ikke alle har online shops, desværre. Så ikke alle kan sælge ud til kunderne. Men jeg vil sige, at kunderne er rigtig, rigtig gode til at bakke os op og gode til at komme til Sønderborg og handle. Selvfølgelig med alle restriktioner, der er, hvor vi passer på hinanden og håndsprit, mundbind, alle de her ting. Så kunderne er rigtig gode til at bruge Sønderborg, og det er vi super, super glade for, at de handler lokalt. Det er virkelig vigtigt for os, for byen og for os alle sammen. Hvad gør man for at tiltrække kunder til byens detailhandel? Jamen, i år har vi faktisk gjort det, at vi har lagt, i starten havde vi lagt vores markedsføring kun i, eller meget af det i Tyskland og på Sjælland. Tyskland er jo stort set lukket, så vi har i hvert fald vendt blikket mod Sjælland. Vi har jo vores kære hotel, Alsik, som viser nogle rigtig flotte udsendelser og sætter Sønderborg på landkortet. Og rigtig mange sjællandere har egentlig fundet ud af, at vi skal ned og se det der smukke Sønderborg. Så vi markedsfører os på Sjælland. Selvfølgelig markedsfører vi os også ved vores egne kunder, men på Sjælland der giver vi den gas, fordi vi vil rigtig gerne have nogle af alle de her sjællandere til Sønderborg. Og det får vi. Det kan vi mærke ude i butikkerne og byen, og det er vi rigtig glade for. Hvad er forventningerne til årets julehallen? Jamen, den er rigtig svær, den der. For det er, at når vi nu har en statsminister, der opfordrer folk til at handle på nettet, så kan det jo være rigtig svært. Jeg håber, at folk de har den her lokal patriotisme. Ja, det kan jeg ikke sige, så det bliver nok nødt til at klippe ud. Jeg håber, at folk de handler lokalt og virkelig tænker sig om, når de nu bestiller julegaver. Fordi at hvis vi ikke bruger de lokale butikker, så er det jo ikke sikkert, at de er der mere fremadrettet. Så det er ikke en løftet pegefinger overhovedet. Vi er bare rigtig glade for alle dem, der shopper lokalt. Hvilken aktivitet er der planlagt for byen frem til jul? Jamen frem til jul har vi jo... Vi har jo desværre med de nye restriktioner blevet nødt til at korte vores gospelkor ned til et 4-personers gospelkor, som synger julesange. Og vores garde, som har været i byen i dag, jamen det er et 10-personers hold. De spiller 10 og 10. Og går rundt og skal holde afstand. Og det er jo den situation og den tid, vi er i nu med corona, at det er desværre det, vi er nødt til. Men sådan er det. Så hygger vi os på den måde, og vi får jo alligevel, julen kommer jo uanset. Så julen kommer også til Sønderborg, det er jeg helt sikker på. Hvad er der særlige kendetegn, der skiller sig ud i juleaktiviteten i Sønderborg frem for andre handelsbyer? Jamen, som sådan tror jeg ikke, vi skiller os ud fra andre.
jeg har været til møde med, vi sidder jo i det der citychefen og DK, og alle handelsstandsforeninger i Danmark har samme udfordring, corona. Og vi kæmper hver især med næb og klør med de restriktioner og de muligheder, vi nu har for at lave en corona-rigtig jul, uden at folk de stemler for meget sammen. Og det er uanset om du kommer fra Sønderborg, Tønder, Aalborg, Aarhus, København. Jamen, vi har alle sammen de samme udfordringer. Så vi vil selvfølgelig gøre os bedste for at få en fantastisk jul med de muligheder, vi nu har. Så, og det er uanset, om du er i Sønderborg eller hvor du er henne. Så. Hvordan kan det mærkes, at folk ikke rigtig kan komme ud og rejse i disse tider? Den ene måde, vi mærker det på, det er, at vores hoteller i Sønderborg, de er jo godt booket. Og det er vi jo rigtig glade for, at når folk nu ikke kan tage ud af landet, at de så vælger at tage til Sønderborg. For vi har så meget at byde på i Sønderborg. Og så det er vi jo... Det mærker vi jo. Alsik er jo booket. De andre hoteller melder mange gange ud, eller har ofte meldt udsolgt. Så der er mange, der kommer til, som ikke kommer fra Sønderborg. Og det er vi rigtig glade for. Og hvad med butikkerne? Butikkerne er jo super glade for det, for man kan jo også se på deres omsætning, at de turister, vi har, de lægger nogle penge i Sønderborg. Og det er vi virkelig glade for. Så vi er selvfølgelig glade for vores egne kunder, men vi er også rigtig glade for turisterne. Vi har et interview med Martin Christensen, der er medindhaver af forretningen Vodenberg. Her i Sønderborg, der prøver vi selvfølgelig på alle butikkerne imellem at passe på vores kunder. Det er jo en særlig tid. Det er jo en travl tid for de fleste, og grundet corona gør det jo, at vi skal tage en masse forholdsregler. Vi prøver så vidt muligt at skabe stadig den hyggelige stemning, men det er en meget, meget særlig tid, det her. Det er det. Vi forventer jo masser af folk i butikkerne, og det er jo svært, når der bare i vores butik herinde er der jo et maks på 13 af gangen, så vi gør jo en masse tanker om, hvordan gør vi lige det. Altså på en normal travl dag, jamen der har vi jo også i løbet af dagen nogle gange 20 og 30 mand stående i kø. Så det giver sig selv, det giver nogle problematikker i forhold til, at der pludselig kun kan være 13. Men vi gør også en masse tanker, og vi har nogle løsninger, i hvert fald idéer omkring løsninger, og det skal jo bare gennemføres på bedste mulig manere, ikke? Vi skal nok komme igennem, det er jeg sikker på. Nethallen blomster som aldrig før. Kan du fortælle lidt om, hvordan butikken her er rustet til konkurrencen? Jamen, vi har eksempelvis fået lavet en ny hjemmeside, men med nyt kommer der også nye udfordringer. Så vores side er ikke helt up to date endnu. Vi prøver bedst muligt, men bare det, at vi har fået en ny side, kunne vi se i starten af corona, bragte i hvert fald ekstra, hvad skal man sige, aktivitet på vores hjemmeside. Vi havde faktisk i starten af corona en stigning på over 40% på nethandel. Så selvfølgelig så er vi klar over, at nethandlen blomstrer i tiden, og vi prøver at følge med så godt, som vi nu kan. Vi koncentrerer os mest om den fysiske handel, men vi prøver selvfølgelig også på at blive up to date der. Hvad gør man for at tiltrække kunderne til byens detailhandel? Overordnet set, så gør man jo det, at man prøver at gøre byen hyggelig med juletræer, julebelysning og så videre. Vi er jo en stærk handelsstandsforening, der ligesom står sammen om det her. Og vi håber selvfølgelig på, at der er flere butikkerne, der melder sig ind, så vi bliver endnu stærkere. Men gør det så hyggeligt, som det nu kan. Der er jo kommet en masse hvad skal man sige, standpunkter her i byen, hvor der er store julemænd og store, hvad hedder det... snibboldfigurer, og jeg skal komme efter dig, det ene og det andet, som folk kan gå hen og få taget billeder ved, og så videre. Så man gør, hvad man kan for ligesom at skabe de her knudepunkter, vil jeg hellere kalde dem, for byen, hvor der er den her ekstraordinære julestemning. Det er jo ikke Flensborg med lange gader, med gløk og alt muligt andet, men det er ikke nødvendigvis godt for en julehandel, at folk vil gå fulde rundt i alle hjørner, og det er jo heller ikke tiden til det lige nu, kan man sige. Så... Det er, hvad det er, skulle jeg til at sige, med byens handel her. Hvad er forventningen til årets julehandel? Jamen, billedet, der tegner sig stille og roligt, det er jo, at vi får en stærk julehandel som udgangspunkt. Vi tror på, at kunderne nok skal finde ud. Det, der er særligt ved vores butik, det er jo netop, at vi har gaveløsninger. Ikke? Vi kan sige allerede nu, at vi ved, at vi ikke er lige så hårdt ramt som mange andre. Og det er jo netop, fordi vi måske ikke er det sted, man vælger os bare. Altså, når man ikke kan gå ud og købe... dyr bil eller alt muligt andet, man skal spare på lige nu, jamen så kan man godt tillade sig at nyde et godt glas vin i weekenden, eller give en lille gave til dem, man nu holder af alligevel. Ikke? Så vi er meget, meget fortrøstningsfulde for en god julehandel. Og det håber vi jo selvfølgelig viser sig at være rigtigt, når vi står den 24. december. Ikke? Hvilke aktiviteter er der planlagt i byen frem til jul?
Jamen, der er jo ikke rigtig noget i forhold til, hvad der plejer at være. Og det er jo selvfølgelig grundet covid-19. I dag, hvor vi står og taler her, jamen, der er som lidt skulle der have været juletræstænge ned ad gaden. Og ja, juletræet bliver tændt, men de her, jeg har lyst til at sige, tusindvis af børn, der plejer at møde op med forældre her ned ad gaden, de kommer jo ikke i dag, for man kan jo ikke invitere til disse slags arrangementer. Og jamen, for butikken her, jamen, vi plejer jo at have masser af smagninger. Her mellem jul og nytår har vi jo den store champagnesmagning normalt, hvor vi har 150 gæster med der. Den har vi også været nødt til at aflyse i år, fordi at vi ligesom ikke kan byde ind til sådan noget her midt i corona. Er der særlige kendetegn, der adskiller juleaktiviteterne i Sønderborg frem for andre handelsbyer? Ja, vi prøver som sagt at komme med på alt det her med udsmykningen i byen og sådan noget, men det er jo klart, at det er ikke lige tiden nu til at som sagt at invitere til alt muligt. Så jeg tror på, at vi ser et endnu stærkere billede af, hvor Sønderborg gerne vil hen til næste år. Vi lader covid-19 være covid-19 i år og hygger os alligevel, men kendetegnene, jeg tror på, det må blive senere, vi får lov at skille os ud. Ikke nu her i midt i coronatiden.